tête à tête. C'est notre diamant, nous kvinder, som spioner. Skal jeg nu plapre løs til sladrekoner? Jeg siger ikke et ord, så pak du dit grej. Mit navn er Adalena, og prinsesse er det dig. Om forladelse jeg bærer dig. Det er første gang jeg ser dig. Så tag, det er let at tage fejl. Jeg tager nu blot din søn, som gik amok og dræbte min far. Det har Diabador fortalt dig. Det er der du har det fra. Men det var Diabador, der gjorde det. Skønt ingen andre tror det. Silvan har fra sin far en sjæl af ild. Han var ulykkeligt forelsket. Fortalte han i hvem? Nej, i hvem, det ved jeg ikke. Men en dag så kom han hjem og sagde, at han måtte flygte. Alle folk var sammen forrygte. Han sagde, at det ikke var ham, der tog din far af dag. Men han lod sig bruge i Diabadors komplot. Så jeg gemte ham og løg. Men se, jeg lyver ikke godt. Men dog, hvad er det, jeg ser? Har den billige tøs gemt sig her? At lade sig død, vis respekt for hans datter. Der er vist noget, du slet ikke fatter. Slavinde og hende. Våg ikke at sige et ord. Din egen søn er hjælpemor. Han er uskyldig, og jeg er beviset. Morderen er manden, vi alle har priset. Det sagde Silvan, før han stak af. Hvem vil tro jer? Klap du bare i dit spil. Er forbi, du er skyldig i høj forræderi. Se din ven, hun er ondrig og køn. Klart at hun kunne forføre din søn. Sig mig, prinsesse, er du virkelig hende? Tro mig, jeg havde slet ikke i sinde at skade ham. Nu forstår jeg, for jeg elsker ham. Så stop med det pjat. Fortæl os, hvor du har sovet i nat. Nej, hun behøver slet ikke forklare. Du løg mig jo lige i Diabadors navn. Jeg hader dig. Du kunne lide det. Klar, hvis ikke det var for dine navn. Kommer tilbage.